Hej. Nu vil jeg vise, hvordan man flytter den mail-skabelon, jeg har sendt til jer, ind i Numbers. De fleste af jer har nok sat mail op, så den virker på jeres iPad eller telefon. Jeg går ned og trykker på mail. Nu er den så allerede markeret, men ellers så vil den være her en mail fra mig, hvor der står slutkontrol skabelon. Den trykker jeg selvfølgelig på og går ind i. Så kan I se, at der ligger en fil. Den holder I inde. Bum. Så kommer det frem her, så kører I til side, og så står der her, kopier til Numbers. Trykker I på den. Så åbner den Numbers. Og så er den egentlig lagt ind og er klar. Hvis man trykker heroppe på regneark, så går man ud, og så kan I se, at jeg har så alle mulige andre filer til at ligge herinde også. Men ellers, så ligger den her, så hedder den slutkontrol skabelon. Det er ligesom jeres udgangspunkt. Den kan man gå ind og redigere. Hvis det nu har jeg for eksempel lavet den, så den passer til mig, hvor der står firma, og der har jeg lavet et DEM kloakker anlæg, og medarbejder, det er mig, og så videre og så videre. Og nede i bunden, der har jeg også, at den er gyldig fra den dato, og den er godkendt af mig, og så videre og så videre. Og det kan man selv gå ind og ændre, inden at man så begynder at bruge den her. Jeg har også sagt, at det er mig, der er faglig ansvarlig, og så videre. Så det eneste, jeg skal påføre er dato og så videre. Godt, går jeg ud i regneark igen. Så er den her. Det er mit skabelon. Nu har jeg indtastet de ting, som jeg gerne vil have standard ført videre på alle de andre slutkontroller. I kan gå ind og skrive jeres eget navn og så videre. Når I har udfyldt skabelonet, og det er den, I gerne vil bruge. Det I så gør, det er, at I går op. Hver gang I får en ny kunde, så trykker I redigere. Så begynder de at vibrere dem her. Så markerer I jeres skabelon. Bum. Og så heroppe i hjørnet, der er der sådan en lille plus. Så trykker I på den. Så kommer der nemlig en kopi. Og det er så den kopi, I skal udfylde. Jeg plejer personligt at gå ned og trykke på navnet her. Og så kalde den slutkontrol. Og så eventuelt et kundenavn, eller vejnavn, eller projektnummer, eller videre. Nu kalder vi det lige fru Jensen her. Silkeborg. Bum. Så er den klar til fru Jensen, som jeg har været ude ved at lave noget kloak. Så går jeg ind i den her. Udfylder de forskellige ting. Det er arbejdets art. Og der dobbeltklikker jeg. Og hernede, der kan man så bestemme, om det skal være tal eller bogstaver. Lige nu, der står den på tal. Det vil jeg ikke have den til, så jeg trykker på T'et. Så kommer bogstaverne frem. Så kan jeg skrive, at jeg har lavet en separation dernede. Og man kan jo skrive det, man vil. Kontaktperson. Igen. Der skal man også lige trykke 2 gange. Så kommer det frem her. Så kan man skrive, det er jo selvfølgelig fru Jensen. Sagsnummer, og så videre, og så videre, og så videre, og dato. Når man så har udfyldt det tager ikke ret lang tid. Så er der alle de her kontroller her. Nu skriver vi bare lige OK her, så vi får det væk. Så er der alle de her kontroller, som man skal gå ned og læse igennem, om man har gjort, om man har, hvad det er for noget afløbsmateriale, placering, koder, fald, og så videre, afslutninger. Har der været grundvand, udluftning, diverse ting og sager. Så kan man gå herned i bunden, og så skriver man dato. Og det var den, hvad har vi der? Vi siger bare den 20. Den 20. Nu sætter jeg den lige over på tekst, det kan jeg bedre finde ud af. 20. i 12. 2016. OK. Og i dag, der har vi lavet kloak, og vi har tjekket 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Der har ikke været grundvand, og 9, det er heller ikke nødvendigt. 10, den har vi også tjekket. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9'eren har vi ikke gjort noget ved. 10, den har vi også gjort.
Strøm, det har vi heller ikke haft noget af. Har vi afprøvet det ud, og så videre, og så videre. Der kan man jo så udfylde hernede i bunden med bemærkninger, og hvem der så har godkendt det. I den her omgang, der er det jo mig, så det er MH for Mads Hansen, og så videre, og så videre. Har der været afvigelser, og så videre, og så videre. I udfylder det ligesom I normalt vil gøre. Det her, det er bare digitalt. Når I er færdige med det, så kan I enten trykke regneark og gå ud af det, hvis at I gerne, og så har I den til at ligge herinde. Det kunne godt være, at når I kommer hjem på kontoret, og I har sendt regningen og tegningerne, at I så vil gå ind i den igen, og gå ned og så sige, at det er måske den 25. Igen tekst. At det måske var den 25. i 12. 16, at der lavede de sidste 2 ting med at de fik